det sad jeg lige og tænkte på. Det var et godt bud. Altså, jeg, alene hjemme er jo... Ja, men det er også den, jeg tænkte på. Ja, ja, det er nærmest men, den eneste, jeg har set. Ja, de er jo meget gode. Ja, hvor han er i New York. Ja. Ja. Jule er. Det er klassisk. Ja. De er gode, det der. Ja, synes jeg. Alene hjemme. Det er rigtig godt. Ja, det var den, jeg først kom i tanke om, ja, i hvert fald. Ja, altså, jeg er også meget til julekalender. Altså, vil jeg sige, jamen, der så, har været og nogle... Og der er vi ude i Viggo Sommerfrem. Ja, ja, Fred. Ja, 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 han vinder. Han vinder hver gang. Man kan jo se sin egen familie sidde og opføre sig ligesom Gertrud og Olof Sand en gang imellem. Det kan jeg i hvert fald med den generation, der er lidt ældre end jeg er. Så altså, jeg kan se dem i det, og det er også derfor, jeg synes, det er pisse sjovt, så, fordi de er fra egnene jo. Du kan gøre en forskel. Du kan gøre en forskel. Du kan gøre en forskel. I Esbjerg passer vi på hinanden. Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre?